Er du klar til noget sejt? Lad os slukke lys. Se her. Det var godt sidste gang, så jeg tror det. Ja. Ja. Far skal lige være klar, inden vi går på legepladsen i dag, ikke også? Så tager jeg lige den her på, så jeg ved det. Nu er jeg helt klar. Det gik vist lang tid. Det gik vist lang tid. Det gik virkelig. Er du klar til at køre bagefter? Er far ikke sådan en sløvpade? Jeg synes, han er sløvpade, fordi han er så langsom hver dag. Alt muligt hver dag. Hver evig dag. Skal vi få en lille teglaskab, jeg selv har lavet. Okay. Altså, man gør altid. Hvad laver jeg af det her? Så trækker man det. Og så viser man med den her. Det er det teglaskab her. Okay, vi ser. Far var en sløvpade, men den er måske klar nu. Lidt vådt. Oh my god. Det var vådt.
så våd. Skal jeg lige filme dem, du kører? Ja. Så tænker vi det sammen bagefter, Mona. Okay. Du får min madpakke. Ja. Det er lidt tungt. Så er jeg lige op igen. Hvad laver jeg? Faktisk er det lækkert. Lækkert. Jeg vil ikke spise min rugbrødsmad. Det vil jeg ikke. Det skal du. Nej. Jo. Nej. Ellers så bliver man aldrig stor og stærk. Jeg gider godt være stor og stærk. Så slut. Så gider jeg ikke at spise mere. Så skal vi hjem og have en slikkepind. Ja, der har. Men jeg vil nå at lege. Ja, vi skal også lege. Kan du løbe hurtigt, Mona? Må jeg se. Se du her. Bare ikke hurtigt af dig. Du er meget hurtig. Wow. Ja. Det var godt. Godt. Nu er jeg træt. Nu vil jeg faktisk gerne hjem. Hvor er min cykelhjem dog henne? Hvorhen er den? Den er her. Hvorhen er den? Nå. Ah! Så en edderkop. Så en edderkop. Du er stadig der. Har snegle også ægge? Jeg ved faktisk ikke. Jeg kan ikke lide snegle. De er så klamme. Det var en træt og god tur. Miau.